Altså, jeg er velkommen. Nå, vi skal i gang med at have lavet det over med hernede. Skal jeg have brugt en hel masse af træ? Og en hel masse sticks. Var ikke det nok? Jo. Det er hyggeligt hernede. Det her vil jeg sgu gerne have herude. Skal i hvert fald have nogle lys, fordi at vi kan jo ikke arbejde her. Måske kommer til at lave lidt for mange stiger. Ved ikke. Getting wood. Ja, det er så mit værksted. Tjek på computeren sådan af, hvad man laver. Discovery update. Oh.
livet som en farmer. Smukt. Smukt. Item repair, der har vi den. Nej, det er sgu ikke der. Åh, der er ikke så meget at gøre ved det. Jeg kan lide den der random gaming serie jeg har startet. Hvor jeg for eksempel, jeg har spillet Saints Row, jeg har spillet Left 4 Dead, og alle Left 4 Dead afsnittene burde være udkommet, når du ser den her. Der er sådan noget helt galt. Der er tre, en episode 1, episode 2 og en fortsættelse på episode 3. Borderlands, den gamle, helt gamle Borderlands spille episode også kom ud inde i den mappe, men jeg har ikke lavet den endnu. Men den skal nok blive lavet. Don't worry, bitch. Nej, bare roligt. Oh, timeren. Nå, der er stadig masser af tid, mand. Sådan Brown Mount Rushmore. Ja, nej, ikke Mount Rushmore. Nå, der er fandme stadig hele. Min er en nøgle og en pik. Og så begge dele. Nej, jeg laver sgu ikke det der velkomstskilt. Jeg vil lave en hytte heroppe. Jeg kommer mig ned herover. Herop, det skal være gæstehuset.
Så her skal banen gå op. Vi skal stoppe lige her. Her sådan stop. Der skal lige være sådan en platform ude her. Sådan der. Nå, det var alt for den her episode. Håber I vil subscribe, så jeg kan være opdateret. Hej hej.